Lige så længe jeg kan huske, har min far haft vildt fuld skæg, man som dreng kun kan være misundelig på. Og så har han altid haft en finger med i spillet. Uanset om det var på udebane på de bonede gulve som rundviser for de kongelige, eller hjemme i familien. Da jeg kom til verden, var min far 31 år. Jeg har i dag kendt ham endnu længere. Og jeg kan ikke forestille mig en verden uden min far. Jeg husker ham allerbedst fra de lange sommerferier i sommerhuset. Solskin, sand, marehalm, drager på engen og kager på morgenbordet. Han er slank og høj. Den stramme gule t-shirt sidder tæt om de stærke overarme. Forklædet er malet med indtørret opslemmet ler, der falder af i små flager, når man nuller det. Under forklædet sidder de obligatoriske brune fløjelsbukser, og længst nede et par uopnåeligt store sko. Han har store arme og varme hænder, der er underligt ru og gode at blive væk indeni. Hans knaldsorte skæg krasser, når man rører ham på kinden. Hans hånd var og er så stor, at ens egen hånd kan blive væk inden i den. Hans hånd var også underligt ru og hård, på en måde, der virkede ganske tryg og bekendt. Jeg var stolt, når jeg timevis skulle sidde med far og se ham arbejde. Det er jeg stadig. At opleve ler, papir, tusch, gammel jern, ja hvad han kunne få fingre i, bliver formet i hans hænder til imponerende krukker og fade, masker og fabeldyr, store stager, der mest af alt ligner minareter mod himlen, var spændende og fascinerende. Det gav stof til fantasien, og jeg fantaserede meget. Da jeg blev gammel nok til det, fik jeg selv en palet og en klump ler. Mine krukker blev aldrig noget at prale af, men mine trolde og figurer havde alle stort fuldskæg som min far. Der var noget trygt og farligt over det på en og samme tid. Det var her i sommerhuset, at jeg oplevede, hvad det vil sige at være far og søn. Det var her i sommerhuset, jeg fik grundlagt alt det, jeg er i dag. Der er sket meget siden. Både med huset, men også med mig. Nu er det mig, der er far, og far, der er farfar. Men grusvejen og lyden af havet er den samme. Og de uendelige hvide klitter, som var og er større end de største bjerge. En endeløs tumleplads, men altid i sikker afstand til far, der når han ikke lige filmede, var klar på at blive begravet i det varme, fine sand, eller trille en tur ned ad klitterne. Jeg prøver at gøre det samme. At være i øjenhøjde med mine børn, når det nu er deres tur til at opleve sandet, vandet og luften på stranden. Det lykkes meget godt. Men det kan jeg takke far for. Det var ham, der sammen med mor skabte rammerne hver sommer. Det var som om sommerne dengang aldrig havde nogen ende. Skolen begyndte altid først i næste måned. Jeg blev ikke bare en sommerældre om sommeren. Jeg blev tusindvis af oplevelser og erfaringer rigere og stærkere. Det er som om verden kører i ring. Det er som om, at de oplevelser, jeg har haft med far, nu bliver mine igen, men med en lidt anden vinkel. Det er som om, at det hele er prøvet så mange gange før. Så rart og så roligt, men nu på en ny måde. Dengang var det min søster Lise, der løftede mig nænsomt over bølgerne. I dag er det mine børn, som tumler på det samme sted i de samme bølger.
Men uanset hvor jeg går hen, så der er altid en, der følger mig. Der er altid en, der står på skuldrene af. Altid en at måle sig op imod. Jeg ved, han er der. Jeg følger i hans fodspor. Alt, hvad jeg prøver, har han prøvet før. Min interesse for kunst, litteratur, samfund, historie, det kommer derfra. Det kommer fra min far. Og selvom jeg var uunderviselig på klaveret, når klaverlæreren nu var min egen far, kan jeg jo i dag se, at netop stædigheden og energien til at blive ved med at løse en opgave kommer fra min far. Vi var makkere, jævnbyrdige. Min far fulgte troligt med i alle rundgange på klaveret om og om igen. Og da det kom til violinen, var det den samme historie. Selv i valget af skole fulgte jeg efter far. Først i folkeskolen og siden i gymnasiet. På 7 år, som i skolen blev udsat for en konkurrence, politiet havde udskrevet for at kunne standse mobning i skolerne. Og så tegnede han sådan en lille slogan med en lille dreng, der sådan smilede, en lille glad dreng. Og den synes politiet var så udmærket, at det kunne bruges til slogan. Og de ville gerne trykke den på nogle badges. Så blev jeg kaldt op til politiet som far til Hans, for at give dem tilladelse til at bruge ordet stop mob på badge. De regnede ikke med, at de kunne bruge hele tegningen, fordi det var jo en flerfarvet sag her. Men de ville bare have stop mob på. Og så sagde jeg, jamen vi kan da hvorfor ikke bruge hele tegningen der? Jamen det var for meget, det var for mange farver og sådan noget. Jamen det kunne jeg godt sagtens levere, for jeg har sådan en lille firma, der laver sådan nogle tryksager der. Og jeg troede, det var nogle klistermærker. De sagde godt nok badges. Jeg anede ikke, hvad en badge var. Det var oplevelser, som fik mig til at vokse. Og hver gang, hvor jeg har fulgt min far, har jeg tænkt, det er min far. Allerede som barn forstod jeg tydeligt, hvad det vil sige at være idealist og stå op for sin sag. Man får knups, når man stikker næsen frem, sagde far altid. Og så gik han foran, som formand for Alternativ Fagforening, eller kæmpede uselvisk den lille mands sag mod systemet. Nogle gange var far Don Quixote, men for det meste var han Superman eller Indiana Jones. Nogle gange var han bare spredebase, men altid med en ræv eller 10 bag øret. Men det kommer vi til lidt senere. Ja. Men det her billede her, ja. Hvor kommer det fra? Ja, det ligner jo til forveksling nogle billeder, som findes i forskellige annoncer på nettet og i dagblade og tidsskrifter verden over for sager, som for ældresagen, og for her er det for nogle huse til ældre, og det er også piller til ældre. Det ligner til forveksling hen her. Jeg tror aldrig, jeg har sagt, du og jeg, far. Sådan Emil fra Lønneberg-agtigt. Det har der aldrig været nogen grund til at sige, for det var vi jo, ham og jeg. Fra jeg blev stor nok til at gå, gik jeg ved siden af ham. Fra jeg blev stor nok til det, holdt vi hinanden i hånden. Og det gør vi endnu. Når jeg af og til mærker hans hånd i dag, føles den fuldkommen lige så ru og tryg som dengang. Og det er rart. For jeg har ikke fantasi til at forestille mig en verden uden far.
Lige så langt tilbage jeg kan huske, har jeg holdt far i hånden, og jeg vil nok altid holde ham i hånden inderst inde. Han er mit sikkerhedsnet, min livline, min boldspilsmur, min referenceramme. Det er ham, der har givet mig det meste af det, jeg er. Det er godt. The magic spell you cast. This is La Vie en Rose. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see La Vie en Rose. When you press me to your heart, and in a world apart, a world where roses bloom. Tillykke med fødselsdagen, And when farfar. you speak, Og tillykke med de 70 år. from above, every day Kan du sige tillykke til farfar? Tillykke, farfar. Nej, to turn into Kan du sige tillykke? Give your heart and soul ved du to me. hvad, farfar? Jeg bliver rigtig glad for, når at du ser den her film. Og jeg glæder mig også til at se dig virkelig meget. Og jeg håber, at du får en god dag med masser af gaver, og du får en god lavkage og alt sådan noget. Tillykke, svigerfar. Det er det. Ja.